også den sidste ekvipage i denne finale. Og Dido kommer til finale med 0 fejl. Resultatet for Julie Rask, det blev til stilkarakteren 7,9. Og med 0 fejl fra tidligere runder, 0,5 fejl på banen i dag, så bliver hendes resultat 7,4. På banen har vi Ditte Hedegaard. Hun er 16 år gammel og rider på en 12 år gammel pony. Hendes bedste resultat var, at hun blev Danmarksmester i 2014. Har været sydjysk mester 3 gange. Hendes træner er Torben Christensen og Ulla Langsvakker. Hun drømmer om at få den bedste tid sammen med hendes pony i resten af hendes ponyår. Og så finde en ny, sød rytter til ponyen. Og jeg kan oplyse, at ponyen er til salg. Hendes sponsorer, det er familien.